Hej, jeg er den kæmpe fornøjelse at kan sige velkommen til herr Montana. Og jeg kan også sige velkommen til det tempel, som vi har navnet over på her, som jeg personligt var munk i år 2000. Jeg ville have den fornøjelse af at kunne gå en tur ind i det her rigtig dejlige tempel her og fortælle lidt om, hvad er årsagen egentlig til, at jeg Holm endte her i Bandung, som er et lille stykke af Udon Thani, hvor jeg også bor i dag. Jeg synes, vi skal prøve at gå en tur ind og kigge på seværdighederne på templet her i dag. Årsagen til, at jeg landede i Bandung her, det var, at jeg arbejdede jo i Danmark. Vi er tilbage i 94-95, og jeg er jo det, som jeg fortalte i den tidligere video, jeg er jo det her thailandske samfund i Danmark. Jeg er meget interesseret i Thailand. Jeg er ved at lære det thailandske sprog. Jeg er ved at få bygget alt det her op omkring Thailand. I 495, der stopper jeg lidt med at handle med de her tøjvarer, som jeg havde fortalt i den første video. Går mere over til at bruge mit entreprenørfag til at lave bygninger, ejendomme, udlejning i Danmark. Der møder jeg en dame i Danmark, som er interesseret i at have bekendtskab med mig. Det siger vi så ja til. Vi går i gang med at bo sammen og være sammen, men hun vil ikke til Thailand, og jeg vil gerne til Thailand, og vi endte med at blive rigtig gode venner. Så det der skete, det var, hun tager mig med hjem til Thailand, og hjem til Thailand for hende, det var Bandung, her, hvor vi går nu. Jeg kommer til Bandung, jeg ser, at der er en masse munke, der går foran mit hus, hvor vi bor hver dag. Det undrer mig. De kigger sådan på mig, de kunne ikke rigtig få øjenkontakt med mig, fordi det var ligesom om, der var ikke rigtig kontakt, men jeg blev nysgerrig. Jeg vil gerne se, hvad er det her for noget med de her munke i Thailand, og hvad er det for et liv, de fører? Jeg var nysgerrig, så jeg siger, kan jeg blive munk i Thailand? Har jeg nogen mulighed for at komme ind og se, hvad for et liv de fører? Og det er det, der har ført mig hen til det tempel her, for så viser det sig, at jeg fik den mulighed at komme hen og tale med ham, munken. Der er altid en overmunk. Og så er der munke, og så er der næne. Næne, det er munke, der ikke er 19 år gammel endnu. Når du er barn, og du er munk, så hedder du næne. Så hedder du ikke munk. Munk, det hedder jo pra. Der er næne og pra. Og alt det der, det var jo pisse nysgerrig for at finde ud af. Så jeg spurgte min familie der, eller mine venner, kan jeg blive munk i Thailand? Og det kunne jeg så godt. Og så skal man købe noget tøj. Man skal købe de... Det er sådan en munkesæt, der er en bart, det hedder en bart, og bintabart. Bart, det er den der skål, som vi kan gå og se på, at Pathudong, ham munken, der står over bagved over, han har over sine skuldre, han har sin paraply, det er den, man bor under. Man har jo faktisk ikke mere ejendele, end ham munken, der går. Vi kan lige prøve at kigge ganske kort på, hvordan han ser ud. Altså, jeg kommer til Bandung. Det første, jeg faktisk opdager i Bandung, det er, her taler man i saren. Her talte man ikke thai. Jeg har jo lige været på skole. Lige inden jeg kom på restauranten nede i Vejle, lærte jeg jo det her thailandske sprog. Så kommer jeg til Isan. Så møder jeg Isan-folket. Og Isan-sprog, som er lærers sprog. Så kommer jeg på skolebænken en gang til. Så nu har jeg to sprog. Jeg har det Isan og det thailandske Bangkok thai at bruge til værktøj i Thailand. Her kan vi lige hurtigt tage ham her, der står på afsatsen her, han her Pathudong. En Pathudong, det er en munk, der vandrer rundt i hele landet. Alle hans ejendele, det er det, han har på sin krop. Hans paraply, det er ikke en paraply, men det er en myggenet. Han har hans stok, han har hans taske, han har hans bart. Bart, det er den skål, han får mad i. Og så vandrer han rundt. Det eneste tidspunkt, han ikke vandrer rundt, det er, når han er kaubansare. Kaubansare, det er de 3 måneder om året, hvor munkene, de går i tempel for at give bønderne tid til at lave marker til at lave mad til den næste sæson, så munkene ikke kan spise igen. Som sagt, jeg kom til Bandung. Jeg kom her i første gang i cirka 95-96. Det første nysgerrige, der kom op i mig, det var, hvorfor går de munke forbi i mit hus? Det vil jeg prøve at finde ud af. Nu står vi i det tempel, jeg har meldt mig til, og så vil jeg lave de her afsnit i nogle hak. Det vil sige, at vi tager afsnit 1, vi tager afsnit 2, afsnit 3, sådan så, at man ikke går hen og bliver helt træt af at se, så kan man vælge lidt i
menuen dernede af på Facebook. Har du noget, du vil... Nej, jeg synes, det er enormt spændende. Hvordan ser... Det er... Det må jeg sige, det er anderledes ud for 12 år siden jo. Ja. Nu er det 20 år siden. Nå, 20 år siden. Ja, det er 20 år siden, det her det foregik, og jeg kan jo se alle træerne, og det hele det er blevet meget større. Men nu har vi lige en lille intro-video herom, hvor vi er henne, hvordan det ser ud, og årsagen til, at jeg var her i Bandung, som også er en del af Udåndtarne i Nordøstrejland. Så kameramand, jeg vil sige tak for de første klip her, og vi laver klip nummer to, så tager vi laver en fortælling om, hvordan var det at være munk i lige nøjagtigt det tempel her. Fortsæt her på siden. Når du har set siden her, så må du gerne gå ind og like. Du må gerne gå ind og dele den her video hele siden. Det er du velkommen til. Jeg siger, så var det kap. Så var det kap.